Nøring. En dykker i Argentina fik sig en noget speciel oplevelse, da han forsøgte at svømme i en sø nær grænsen til Chile. Søen var grå og tykflydende, fordi et enormt lag aske har lagt sig oven på vandet. I det hele taget så skaber asken fra vulkanen i Chile fortsat store problemer, både for dyr og for mennesker. Mange af de største lufthavne i Argentina er fortsat lukket på grund af askeskyen over Sydamerika.